Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Oh. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Oh. Send it. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Værsgo. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Sådan. 9. Woo! Chubby bunny. Hvor mange noget du her? Hvor mange? Skal du lige æde, brækker? Hvor mange er der? Du skal ikke sidde og æde den, når jeg skal stå kort her. Hvor mange har jeg? 9. 10. Det er en fucking mærke. Chubby bunny. 11. Chubby bunny. 11. 12. Chubby bunny. Se mig. Chubby bunny. 13. Chubby bunny. 14. Chubby bunny. Du har chokolade over hele hovedet. Den sidste 15. Chubby bunny. Hun har 15 i munden, mand. Her, tag den! Og så smid den lige ud efter. Okay. Ej, okay, hvad skal jeg gøre af det? Gå ud. Hvor ud? Hvor ud? Ikke hvor ud. Ud i skraldespanden. Udenfor. Køkkenet. Nå. Fuck, er det så mørkt? Okay. Altså, det her det var alt for den her video. Vi har ikke lige mere. Kom nu. Vi har ikke mere for den her video. Undskyld den her kvalitet her, det er webcam. Dårligt. Nej. Men tak fordi I så med. Like den. Der. Subscribe på min kanal deroppe. Så er I dejlige.